Og velkommen til den her video. I dag skal vi kigge på et spil, der hedder Subnautica. For det skal vi se på. Som I kan se, så er jeg i sådan en lille base her, hvor man, jeg har bygget nogle ting som den her, den her og den her. Og jeg spawnede med den her. Og så har jeg bygget den her scanner, hvor jeg kan scanne mig selv. Kan I se? Og så har jeg også sådan en her, en kniv. Og nu skal vi kigge her op. Prøv at se det her, der er lige der. Det er et skib med en boss. Og nu skal vi tage og hoppe ned i vandet. Jeg prøver at se, I kan se, der er mange anderledes dyr her. Og som I kan se, så er den her anderledes. Det ved jeg ikke. Jeg har kun et øje og et papegøjenæb. Men så er der også nogle farlige dyr. Som den her. Den her for eksempel. Den ser lidt farlig ud, ikke? Og I kan se, den skal sådan noget gift ud. Ja, man ikke gider så meget rør. Og som I kan se... Jeg sætter lige på pause. Og som I kan se, så er det her faktisk et papegøjenæb, kan I se. I kan se et papegøjenæb. Og så kan I se, at den har kun et øje, faktisk. Det er det, der er lidt sejt ved det, at den kun har et øje. Og vi skal lige videre på det. Okay, jeg skal op nu. Hvorfor kunne jeg ikke vand? Og det kunne jeg simpelthen ikke. Åh, hvorfor skyder den det der gift, jo? Det er værd, at jeg skal det der gift. Jeg skal slå dig nu. Nu skal jeg vise dig, hvad jeg kan. Jeg kan slå. Jeg bliver bange, hvis du er. Kom, jeg kommer og dræber dig, jeg gør. Som I kan se, skal vi kigge på nogle, ja, nogle farlige monstre. Og det er faktisk nogle vildt farlige monstre. Og vi går ikke hen til den der store boss endnu. Det er meget galt, fordi jeg dør, fordi man bliver forgiftet på en eller anden måde. Jeg ved ikke helt, hvordan man bliver forgiftet, men det gør man bare. Åh, I kan se den der, der er noget. Prøv at se den der. Det her, det er en krokodil, og den skal man passe på. Fordi den kommer efter en. Og det her, det er ikke et missionsspil. Man kan bare selv bestemme, hvad man skal. Og jeg har gjort sådan, at jeg ikke er sulten. Og nu skal I se nogle virkelig cute, jeg har fanget. Og jeg går lige hen til min base. Men vi går ikke ind i den. Bare roligt. Vi skal ikke ind i basen endnu. Først lige når jeg kan lave noget. Og det jeg faktisk prøver at lave, det er sådan en, der kan lave ting simpelthen. For vi skal lige kigge på, hvad jeg har fanget her. Den er virkelig cute. Det skal jeg tro. Prøv at se, når jeg holder den. Jeg går bare ikke til at tro det. Prøv at se dens ansigt. Prøv at se den søde ansigt. Det er så cute, det der ansigt. Og prøv at se den stylige øjne, hvordan den har det. Ja, den er virkelig cute. I vær noget med dig igen. Hej hej. Og som I kan se, så har jeg en kiste her. Og i den kiste har jeg nogle ting. I kan se, ja. Jeg har for eksempel fanget nogle æg. I kan ikke sådan helt se det. Ja, det kan I ikke. Men I kan se, det der æg, det er det samme, som jeg har herovre. Og så kan man se sådan et halvt æg. Så kan I se det halvt her. Prøv at se, det er et rosseæg. Simpelthen. Og det er faktisk nogle specielle ting, jeg prøver at finde her. Og det er nogle, ja, det er nogle ret vilde ting, som jeg alt sammen kan se. Og hvis jeg leder efter det, så er det bare Subnautica. Og det kommer med posten efter et par dage. Som jeg ved næsten, tror jeg. Som I kan se, er der vildt mange anderledes dyr i det. Som der ikke er i virkeligheden, som man heller ikke kunne ønske, der var i virkeligheden.
Oh, that doesn't sound cute egentligen. Prøv at se, den så, den er så cute, den er. Man kan bare ikke lade være. Pis. Nu skal man også op. Det hader man altid, at man bare skal op igen. Efter man lige havde det så hyggeligt. Åh, ja. Og så igen. Vent lige. Har jeg ingen måde? Jeg har kun dykkerfødder. Det er nederen. Har vi noget, jeg kan scanne? Jo, den der. I kan nok... Jo, I kan godt se det i hjørnet, tror jeg. Jeg kan se det, der stod. Jeg kan se bare som min iPad. Og prøv at se. Den her, der er som en lige fang. Den skal jeg se, hvad jeg har. Den er vildt grinende. Til nu stille Google Assistenter. Det jeg kører på, ja. Det der, det kan jeg godt høre. Prøv at kigge. Oh. Holy moly. Oh. Holy moly. Så er jeg lige det. Åh, oh. Oh, det var sygt det der. Hold da op. Okay, som I kan se, så er det her en snegl med vinger på en eller anden måde. I kan nok ikke se de der snegleøjne, men det kan jeg så. Den har nogle mærkelige snegleøjne. Men lige. Men lige. Jeg tager lige ud. Undskyld. Prøv at se. Ja, sådan der. Det kan I se snegleøjnene. Som I kan se, så er jeg ret grinerende at se på. Man kan gøre sådan. Hvis den falder ned, så behøver jeg ikke at sige det. Og subscribe, hvis I har... Hvad laver den her? Laver den? Okay, så som jeg skulle til at sige, subscribe, hvis I også vil have det her spil. Fordi det er et meget dejligt spil, og der er nogle kæmper, og i morgen, ja i morgen som jeg siger, der laver jeg et nyt afsnit af det her. Ja, et nyt afsnit, for det her, det var det afsnit. Hej hej.